skal jeg kigge ind. Vi starter hårdt ud, hva'? Man har den farve tækler bukser på, så... Jeg har svaret. Jeg har svaret. Ja. Jeg svarer dig. Nej, det har du simpelthen ikke. Nej! Det laver du på mig. Jamen nej, det ved jeg ikke. Jo, det ved du godt. Der kom lidt farve i garderoben. Lidt farve i garderoben. Altså, der var et par bukser forleden. Den kunne hele bygningen, det kunne I også se op på første sal, han har fået nye bukser, ikke? Er det, mener du, jeg er mest forfængelig? Ja. Okay, så kom med et argument. Jeg har ikke noget argument for det. Det kan jeg ikke nå. Så der er jo lidt ting der. Ej, det er en god start. Vi er enige. Ja, vi er enige. Så kører vi videre. Så er vi det første... Jo, du er sådan... jeg ved ikke engang, hvad fanden man skal sige det. Jeg ved ikke, hvad det er. Du er bare mest forfængelig. Jeg har de samme 14 sange. Ja. Man kan lide dem. Jeg vil gerne have dit bylov. Det er bagsæt, vi spiller om, ikke? Så har jeg skrevet dig igen. Du må simpelthen jeg bliver nødt til at skrive dig igen. Seriøst, du puttede... Du, altså, så sent som i morges, ja. Der stod du og hørte Jamaica. Jeg hørte det hele. Og jeg ved ikke hvad. Jeg kan høre alt, Daniel. Det er det, der er problemet. Jeg kan høre det hele. Jeg tager mig. Yes. Ja, det er jo kun fordi, jeg gerne vil have bylov. Jeg skriver mig den årsag, at jeg er måske den, der fornyer mig mindst. Ja, og det er også det, men det du har, er jo også fint. Det må man sige. Jeg holder mig til klassikerne. Det er godt. Det, der virker, det er det, jeg har. Ja. Men jeg er ikke, altså, det er ikke fordi, jeg ved, hvad der dumper ind fredag morgen af nye hits. Nej. Den er så bred. Den er så bred her. Den er så bred. Det så kan det ikke være dårlig. Jo, det er rent. Den er så bred. Det er ingen musiksmag. Jo. Nej, mand. Hold nu kæft, mand. Ja, jeg har skrevet dig nu. Ja, tak. Ja, jeg er super. Ej, det er ikke fordi, jeg er god til at lave mad. Ej, men ja, jeg tror simpelthen ikke på, at du er... Jeg tror, at din mor laver... Hun laver rigtig meget mad. Rigtig, rigtig ja, meget mad til dig. Ja, det gør hun. Jeg vil sige, nu har min kæreste, hun lige ved at rejse. Jason i 3 måneder. Og jeg tror sammen, at jeg har lavet mad 3 eller 4 gange i det køkken. Men ja, Iber er god til at lave mad. Man kan også godt lide at kæle lidt mere om den jakke. Så det er, den er fuldt fortjent. Den tager han. Den tager jeg. Jeg skulle ikke skide god til det. Det var indrømme. Det var godt, vi fik. Så fik vi da en. Det var 1 point. Ja. Nå. Vi kommer videre. Ja. Hvem er jer 2? Kelle Dække. Det var ikke nogen af der. Men... Ja. Har du skrevet? Mm. Ja, jeg har simpelthen skrevet dig. Ja. Du er enig? Der er stille, det kan da ikke være 2 meninger om, tror jeg. Jo, det ved jeg ikke. Nej, det kan da ikke. Nej, okay. Det kan godt være. Med alle de år, du har været i Lyngby, så... Ja. Det er næsten lige meget, hvilken træner der. Ja, det er det. Vi skal vinde den bylov. Det er det, og det gør vi på den her måde. Okay. Bare bliv ved. Og snude i sporet, Dirks. Yes. Dårligste taber. Ah. Whoopty. Det var en af de svære. Ja, det bliver jo sjældent rationelt, ikke? Bravo. Ja, jeg har skrevet mig selv. Nej, for helvede. Jeg har skrevet mig selv. Nej, jeg skulle have skrevet dig. Jamen, jeg ændrede den, altså... Der var kun én grund til at tænke på dig, ikke? Der var grund til, når vi spiller kort, så bliver du rigtig sur, når du taber. Ja, men det var også det, jeg tænkte. Ja, det er ikke min liv. Men den er svær, også fordi jeg tænker... Altså, hvis nu tænker jeg bare på fodboldbanen. Ja. Og der synes jeg, du er værre end jeg er. Men jeg tror, jeg er slemmere end dig på spil og sådan noget. Ja. Jeg tror begge to, vi er nogle virkelig dårlige tabere. Ja. Altså, det... Der er i hvert fald mange undskyldninger, ikke? Ja. Så, jamen, det var... Tak. Det var det. Hvor mange har de? Det kan du godt sige nu. Falken, prøv at se, du står og zoomer og elsker det her, mand. 6 har 7. Ja. Ja. Ups. Mm. Og 13.